Velkommen til Ulveland, hvor vi er ved at røre lidt. Vi bygger lidt med noget CR-mix her, og det er fordi vi i dag vil tage aftryk af nogle potespor. Og det kræver lidt øvelse. Vi skal i hvert fald have noget mere af det her i. Helt sikkert. Sådan der. Vi tager aftryk af nogle ulvespor herude i Ulveland. Og det gør vi ved hjælp af CR-mix. Det er skide godt, fordi det er tørre på 10 minutter. Så er vi nemlig fri for at forhindre bondemanden i at komme og så her på hans nyhavede mark, hvor vi lige i dagens anledning har fået lov at gå. Det er rigtig godt, det her. Det er lidt svært at vurdere, hvor tør det skal være, det her. Hvad tror du, Søren? Jeg ved ikke, det er mange år siden, jeg gik i skolen, da vi lavede sådan noget. Det er alt. Masker og sådan noget. Mega hyggeligt at være på ulvetur. Absolut. Det er rent rådigt. Se det her. Tror du, det her det kan tørre på 10 minutter? Nej. Nej vel? Har vi brugt? Hvor meget var vi skulle bruge? Vi skulle bruge 2/5 af den pose. Vi giver den lige lidt mere. Ja, tror jeg. Er det der? Ja. Velkommen til ulvekøkkenet her. Nu fik vi del med nok i. Velkommen dig. Jeg tror, det er nemmere at spæde vand i til sidst. Du skal ikke have det. Det tror jeg rigtig godt. Ja, ikke? Nu ser det rigtig ud. Hvis man skal lave aftryk af dyre spor, så er det godt at bruge det her hurtigt tørrende her. Det har vi. Det kan man købe ind på Creative Companys hjemmeside. Og det er intet mindre end fantastisk, det sådan noget her. Og så er den ingen længere end. Nu har vi lige gået og renset sporene. De var tørret lidt, så der var faldet lidt snask ned i. Og så tager vi simpelthen lige her. Sådan der. Der var et spor der. Og så laver vi lige en mere her. Sådan der. Hvad tænker du, Søren? Bliver det ikke fint, det her? Det ser rigtig godt ud. Så er det lige tiden, så vi ved, hvor aktivt der er gået. Ja. Skulle lige kode blandingsforholdet ind. Også. Slump eller slump. Slump eller slump. Ja. Nu skal vi vist lige huske. Ja, vi har en rigtig fin en her, vi lige skal have lavet. Sådan der. Sådan der. Og så har vi lige to mere her. Det var godt, vi lavede. Det var altså godt, vi lavede en stor portion sådan. Ja. Sådan der. Jamen, den var ikke så god, den der. Den var ikke. Det var her, vi har en, ja. Sådan der. Det er mega godt, det her. Og her var den sidste. Så tror jeg nok lige, vi har fået lavet afstøbninger her. Nu vil vi lige lave den der også. Sådan. Så har vi fået. Så har vi fået lavet afstøbninger. Hvad? Jeg gør det ikke det? Jo. Vi har en ting nede, som man kan løfte lige stille op, når det er stort. Et håndtag?
for hundene. Ja, så man kunne hænge dem op. Ja. Vi lærer hurtigt, hva'? Og så griber du lige lommerne her. Aflever din livrem, så klipper vi den i små stykker. Nej, det er fint det her. Det er så fint. Det er rigtig flot. Ja. Og hvad er der nogen, der undrer sig lidt over, hvorfor vi går og laver afstøbninger og spor herude midt på en mark? Men det er simpelthen, fordi at vi synes, det er lidt spændende det her. Altså, den er jo ikke længere. Vi synes, det er lidt sjovt. Sådan der. Hvad vi skal udløje. Sådan skal vi udløje et ulvespor til den næste, der ringer til os med et frisk ulvespor. Har du lige fået øje på hund? Det er sådan en ting om halsen. Ja. Ulveoptagelse. Så skulle vi bare lige have sådan en lille afstøbning. Bare lige en klo, eller hvad? Ja, det er lidt sjovt, at vi har det store spor der. Og så har vi faktisk et mindre spor ved siden af. Ja. Det skal man ikke tænke så meget om. Det er jo bare natur. Nej, det har jeg sådan set heller ikke. Det har jeg tænkt på, hvordan fanden de kom der. Ja. Det stod der her. Ja. Nå, du har ikke hørt om flyveulve. Nej, det er også lidt sjovt. Ja, men vi lægger billeder op nogle gange, de tørrer. 10 minutter, så det skulle egentlig være fint, ikke? Og hvis der er nogen, der ved, hvad vi bruger, så er det det der. Det kan I finde ind på kreativecompany.dk. Det er lidt dyrere end almindelig gips, men det tørrer til gengæld super hurtigt. Og der er ingen lufthuller i, og det er nemt at hælde ud. Og når man har blandet det, så rører man 1 minut, så har man 6 minutter til at hælde det ud, og så er det tør efter 10 minutter. Skal vi gå en tur så længe? Så skal vi ud og spor. Ja, vi skal ud og se, hvor det der spor fører hen. Der ligger et rød derovre, der vi lige skal over finde. Farvel fra Ulveland.